Og velkommen til endnu en vlog. I dag står jeg her med far. Den skal lige fokusere. Nej. Sådan der. Nu i dag står jeg sammen med far. Far, forklar lige hvad vi skal. Vi skal over til København. Vi skal over og besøge Morten, og så skal vi lige over og hygge lidt. Og i København, det skal vi lige et par dage, ja. Og bygge. Hygge. Ja, så vi har pakket vores taske, og nu venter vi faktisk bare på mor. Hun kommer hjem her klokken 3. Ja. Så kan vi ikke til København. Ja, ja. Så jeg går lige i spejl. Er jeg klar? Kan I se, jeg er klar, drenge og piger? Jeg er klar, mand! Oh shit, oh shit. Så nu står vi bare og venter på mor, at hun kommer hjem, så vi kan tage afsted. Vent, hvad med Naja? Far, hvad med Naja? Skal Naja ikke med? Hvad siger du? Skal Naja med? Ja. Og hvornår kommer hun så hjem? Det gør hun her. 20 minutter. Så er vi klar. Er vi klar, Mini? Er vi klar, hva'? Nummer 2 vlog, jeg laver. Det skal nok blive kogt. I min sidste video, der var jeg også hen og besøg Morten. Der er lige et link i beskrivelsen, hvis I ikke har set den. Så forhåbentlig bliver det en lige så god tur, og vi kommer til at hygge os og have det mega sjovt og bla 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 bla. Så om en time, der tager vi afsted. Vi skal lige have mor til at komme hjem. Hvad sker der, den er langsom til at zoome ind, mand? Hvad kan man lave, imens man står og venter her på mor? Det kan jeg da fortælle jer. Ikke en skid. Mini! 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 Hej Mini, ja du godt. Jeg skal bare kalde på dig en gang, så kom du. Ja du godt, ja uha da. Hvad skal vi nu, Naja? Det er nemlig, hvad vi skal, det er nemlig, hvad vi skal. Oh. Hvem er det, der kommer der? Det er mor! Og endelig er du hjemme, mor. Klokken er 3. Ja. Lad os lige skrue ned for det her svammebob ned her. Så nu er det bare afsted. Road trip, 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 road trip. Så er vi landet i København. Road trip. Og vi står i en p-kælder, eller hvad den hedder lige nu. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve noget. Så må vi se, om der kommer sikkerhedsvagt efter os. Ikke mor? Far? Far? Ja? Du ser ekstremt skaldet ud. Skaldet? Ja. Ja, ikke? Så er vi lige kommet ind i vores hotelværelse, og vi har lige slået os ned her. Prøv lige at skrue ned for det skræmmende der. Der er det så vores hotelværelse, der ligger mor. Der står er ingen TV2 her? Ja, det ved jeg ikke. Der står far. Og her skal mig og Naja selvfølgelig sove sammen. Yeah. Skal vi lige se det vigtigste rum i hele værelset? Bum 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 bum. Toilettet! Bare lige lidt. Det her, det ser lige til næste times tid. Så resten af aftenen, der står den på det der Disney-show, noget der er. Og slik. Jeg tror, vi vil tilbage, når Max? Nej. Det er min yderplads. Nu har jeg sagt det. Er der problemer i forholdet? Det er min yderplads. Ja. Du ved godt, hvem? Stadigvæk min plads. Det kan du stadigvæk bestemme så meget, du vil bare have min vilje. Oh. Far, han spiller bare lige karle her, når der er kamera på. Skal du ikke hvad? Oh, er det i fuld gang? Hvad er det for nogle skarpe toner, I har med filmer? Jeg vender tilbage, når vi skal tage sovetøjer, fordi jeg tror ikke, jeg magter... Jeg tror, jeg vender tilbage, når vi skal... Ej, nu er jeg ikke. Jeg tror, jeg... Jeg tror, jeg vender tilbage, når vi skal sove, fordi jeg tror ikke, jeg magter at filme noget i dag. Så... Ja. Som vi kan se, så har vi en kæmpe sprite. Wow! Det her hotel her, det har en meget speciel, hvad hedder det, unik future. Det kan noget meget specielt, det her hotel her. Det her hotel her, det har simpelthen på gangene kopper og en isterningautomat lige ved siden af. Og mig og Naja, vi skal ud og udforske det nu. Woo! Lige Naja, skal I se. Fri vane.
Oh, shit. Wow. Se her, Naja, så har vi lige nogle kopper her. Du skal ikke larme, Naja. Der er fucking mange andre mennesker her. Jeg tror, man ikke må have sine fingre derinde. Det er fordi, den skærer dine fingre af. Skal vi prøve? Nej. Nå. Kom, Naja. Vi tager på eventyr. Er den låst? Kom ind. Vi klarer missionen. Hvad sker der allesammen? Klokken er lige nu 11 eller sådan noget, tror jeg. Far ligger og sover. Naja, hun ligger og sover. Mor er ude og børste tænder, tror jeg nok. Jeg vil egentlig bare lige sige, at jeg går i seng nu. Vi ses i morgen, og ja, så skal vi lave alt muligt med Morten. Står lige og filmer fars nakkefedt. Vi er lige stået op. Klokken den er tidligt, fordi at vi skal hjem til morgen. Her er tidligt. Hvad filmer du? Jeg filmer dig. Nå, hej. Alle er klar undtagen mig. Jeg ligger bare her og bare. Jeg har lige fået noget tøj på lige hurtigt. Vi er på vej ned og får noget morgenmad nu. Nu går vi ind i en elevator. Every night in my dreams, I see you. Det var akavet det der, hva'? Nå, nu skal vi have noget morgenmad, mand. Far, forklar lige vores situation. Lort virker ikke. Ja, hvad skal vi så? Ja, vi skal have det åbnet. Kort. Far, han har lige hentet et helt nyt kort. Yes! Yes, yes! Nå. Yay! Kan du komme ind, mor? Hallo? Kan du komme ind, mor? Hvem er det? Er det room service? Og nu starter eventyret. Nu skal vi hjem til Morten. Eller først skal vi hjem til den busmand. Så skal vi hjem til Morten. Mor, hvor er du på lokum? Det lugter af lort. Hvor skal jeg lægge den her? Smukke ord for din kærlige mand. Så er vi klar, så er vi klar, så er vi klar. Prøv at lave dørfis. Hvad? Prøv at lave dørfis. Dørfis? Ja. Ej. Du er crazy, far. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? I look sexy as f***. And she looks... And... No. Nothing. Vi befinder os lige nu i en taxa. Ej, vej hen til Morten. Jeg ved faktisk ikke, hvad der kan ske af eventyr herinde. Så jeg tror ikke, jeg har lyst til at filme herinde. Så... Hvor skal vi så hen nu? Nu skal vi ned og finde, hvor Morten bor. Og det tror jeg ikke lige, jeg vil filme, fordi det tror jeg ikke, Morten han bliver så glad for, at jeg viser alle jer, hvor Morten han bor henne. Men jeg starter lige med at filme, når vi kommer hen til Morten. Mor, fandt dig! Oh, s***. Hvad er det her for en elevator, man? Fremtids noget. Hej, Morten. Ja, så vlogger vi også her. Det er sådan mig, der må vlogge, Max. Jamen, jeg vlogger også. Tag lige skoene af. Ja, ja. Næh. Hej, Max. Hej, Morten. Nå, men velkommen til. Dan, har jeg været. Shit. Det ser jo godt nok fantastisk. Nej, jeg kan se jeres reaktion. Den er værd. Shit, Morten. Er det her dit børn? Nej. Oh my god. Nu real reaction. Er det her stuen? Nej, det er køkkenet, Max. Ja, det er køkkenet, Max. Det kan du godt se. Nej, var det fedt, man. Ja, det er stuen og køkkenet. Er det gulvvarme herude, Morten? Ja, det er en altan, far. Ja, det kunne godt være. Og derinde har vi jo Max's værelse, hvor han kommer på besøg. Ja. Så går vi videre, ikke? Nu har vi set alt det her. Ja. Det var fede reaktioner. Det her er hvor man laver pølser. Ja. Shit. Nej. Så hvad vi skal nu, det ved jeg ikke. Hvad skal vi, Morten? Vi skal ud på den båd der, og så skal vi rigtig ud og sejle og se sådan... Bogbrænd. Ej, det skal vi da i hvert fald ikke. Nå, Morten, så nu hvor vi begge to vlogger, så tænker jeg på noget, ikke? Åh, ja, hvad er det? Altså, så ligger vi et link
til den video der. Nej. Jo. Lad mig lige tage ud. Når du har lavet en video, så lægger du min video ned i din beskrivelse. Nej. Og så gør jeg det samme. Bare lige tryk på kameraet. Vi sidder på en eller anden taxabåd lige nu på vej ind til Nyhavn. Jeg sidder ved siden af far. Mor er der. Naja er der. Morten er der. Der sker ikke en skid. Mor, prøv lige at se der henne. Okay, det klipper jeg nok fra det der. Vi lige kom der båden, og nu skal vi hen og sidde i døde mennesker. Altså, det er jo ikke døde mennesker som sådan, men det er sådan en anden udstilling med, hvor man kan se, hvor sker andre og bla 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 bla. Det kan mor godt lide. Jeg tror lige, jeg vil prøve noget sjov. Kan I se de mennesker, der står derhenne? Så vi er ankommet. Hej, hvis I bare har nogle billetter til at se nogle døde mennesker. Så hende dame, der stod ved betjeningen, fortalte mig og Morten, vi kunne ikke finde hende. Men ingen kan styre mig. Morten, han står faktisk også og filmer lige nu. Det må han faktisk ikke. Fucking psykopat, Morten. Du ender i fængsel, Morten. Vi har lige en masse spændende ting her. Du se der, Morten. Det er en arm. Du se der, far. Far, kan du se det der? Det er en nyre. Det er en nyre, det der. Det er ikke en nyre, det er en knude. Ja, same thing. Det er det kedeligste, man kan her på museet. Det laver mor selvfølgelig at læse. Jackpot på 1 million. Ja, bare rolig, bare rolig. Så crime er nu heller ikke. Her finder vi så far. Han står og kigger på en død baby. Prøv at se, det ligner Shrek, det der. Som Morten sagde, det er en havfrue. Vi er lige kommet ud af museet. Jeg fik ikke filmet så meget, fordi at det var mest bare døde mennesker og sådan noget. Det tænker jeg ikke rigtig lige vil se. Jeg har fået en vitaminpille, fordi jeg skulle lave en ansøgning om jeg var sund. Det var jeg ikke, så jeg fik en vitaminpille. Jeg tror, vi skal på strædet nu, og så skal vi ud og købe nogle ting og sådan noget. Så skal vi også have noget at spise. Så far, han viste os lige en af sine lokale steder, hvor han holder til sammen med kollegaerne. Dengang far han kørte med lastbil, så holdt han jo altid ind lige herhen. Nej. Og så skulle han bare på bar. Så finder vi en café i stedet for. Du ved hvad? I truckerverden der er café, det er slang for en anden bar. Ja. Når familien ikke må vide det. Ja. Oh my god. Nej. Vi har talt travlt faktisk, fordi ja. Vi skal ud til Maus og Martins koncert. Nå, for fanden. Ha' en hyggelig tur i København. Tak, vi ses. Så vi mødte lige lakserytteren, imens vi lige fik taget et billede med en fan. Hej, hej. Og Morten afslutter lige sin vlog. Hej. Vi skal have noget at spise nu. Hej. Vi har lige spist, og det er snart tid til at slutte vloggen af, Naja. Ja. Og findes der et bedre sted at slutte vloggen af end midt i København? I må have det rigtig godt, og så ses vi i en anden video. Ja. Yeah. Vi ses!